Hvorfor skal vi vinde Laban-prisen 2015? Her er plads til, at vi kan gro og udvikle os, både fagligt og menneskeligt. Vi har haft kollegaer, der var stagneret inden de startede, men hos os er de blomstret op. For os er innovation ikke et tomt buzzword. Det leveres og arbejdes med, både her og nu, men også langsigtet. Vi er visionære. Vi er rustet til de udfordringer, der måtte komme. Vi har været i Silkeborg i mange generationer, og vi vil også være her for de kommende. På vores hospital behøver man ikke at være syg for at besøge os. Faktisk, så er der nogen, der synes, her er så hyggeligt, at de er her frivilligt. Med tillid og samarbejde når vi de gode resultater. Menneskene er de vigtigste ressourcer. Vi arbejder sammen på tværs af faggrupper og får tingene til at fungere. Så hvorfor skal vi vinde Laban-prisen? Fordi vi er Silkeborg.